Yo. Fuck, det er cracket. Jeg forstår, hvorfor alle YouTube taste tests foregår i bilen. Gotta get in the feeling. The remix. Hey guys. Welcome to this taste review of the all brand new Monster Energy Zero Sugar Ultra Strawberry Dreams. It has this beautiful art cover with all these tattoo vibes. It's brand new here at the local Circle K. Gotta love that crack. It smells very synthetic, but in a good way. I love that. I would love this with the cheeseburger with extra fries. Yeah, it would go good with that cheeseburger with extra fries, I believe. Yo, Macaflow. Yo, Macaflow. Okay, let's dig into this. God damn! This pink piece of monster meat packs some serious meat. I can tell you that much. Damn, how? Oh! This one gets the poetic flows, juice flows. So style-wise, I gotta have another sip of this, man. It's sweet. It's not too much. It's not too synthetic. Jeg tror godt, jeg kunne bruge en lille smule mere kant i smagen. Det er som om, at det er meget sådan zero sugar-agtigt. Også bliver en light udgave. Smagsmæssigt. Som om der er skruet lidt ned. Det er ikke ultra strawberry dreams. Det her det er måske bare sådan en strawberry daydream. En standard strawberry look out the window in class. Vær lidt. Du keder dig lidt. Så kommer der lige en lille light strawberry dagdrøm. Men det smager sgu okay. Det er sådan en, man kan bunde rigtig hurtigt. Altså, jeg er allerede her. Den dufter et eller andet. Måske dufter den bare præcis af det, man regner med den vil dufte af. Måske er det det, som jeg mærker. Ja. Den dufter og smager af præcis det, man regner med, når man tænker på Monster Energy jordbær. I guess.
Hvad tænker du på? Okay, der er en, der lige kigger ordentligt meget på mig, mens jeg sidder her. Hvad tænker du på, når du ser sådan en sød en? Hvordan tror du, den vil smage? Jeg kan fortælle dig så meget, jeg havde ret i mit gæt. Den er okay. Smag. 6 ud af 10. På en god dag, 7 ud af 10. Hvis man virkelig craver den der, du ved, den der, altså jordbæren, så kan den godt ramme 7. 7 plus. Udseende, det har jo meget at sige, når man holder sådan en monster her og går gennem gaden. Altså, der er jo ikke noget, der slår Hvid Monster. Hvid Monster er det ultimative statussymbol. For en kreativt udfoldende person, der også har edge. Så Hvid Monster er 10. 0 er nok den der Monster i guld, måske. Fuck, man er deep down. Hvis man går rundt med den, så har man altså no shame. Jeg tror en normal monster, den ligger måske altså sort med grøn. Sort med grøn. Det er også bare kikset. Ej, det er en 5'er. Der er også lidt klasse. Eller sådan, den er classic. Den er ikke klasse, men den er classic. Den her. Jeg synes, den kan lidt. Også fordi den er pink. Det er ret fedt. Yeah, people be watching. Den er pink, det er ret fedt. Det er noget med, den prøver ikke at være sådan, I'm a monster. Så sådan, hvis man kan, jeg synes 8? 8 ud af 10? Altså, and it got the cool sketching. 8 ud af 10? Ja, det vil jeg gerne give den. Okay. Og den er kold nu her, når jeg får den forresten. Jeg fik den i køleskabet. Den var også på tilbud. Fordi den var ny, tror jeg. Ikke fordi den var dårlig. Så 6,5 ud af 10 i smag. 8 ud af 10 i visuals. Det er 14,5 ud af 20. Quick maths. 14,5 ud af 20. Monster Energy Ultra Strawberry Dreams Zero Sugar. Pluspoint for at være zero sugar i min bog. Så 15,5 ud af 20. Pluspoint ligger et sted på en af de to skalaer. Den kommer bare. Den pluspoint der. Fordi man kan smage sødestofferne. Fucking nice. Man skal kunne smage, hvor dårligt det er for dig. Hvor artificial det er for dig. Og det kan man. Og det er fucking fedt. Måske er det også noget af det, man kan dufte og smage. Ja. 10 minutter. Bye.